Melbourne. Det hedder 1. marts. Ja, yeah, det er snart sommer. Så det er ved at være forårstid og sommerkjoletid. Ja. Yeah. Den model, du har på, det er, har en historie. Og den er også før din tid hos Lene Malene. Ja, det er den. Fordi det var faktisk en af de første modeller, vi fik. Mm. Og den blev bare udsolgt, og folk har efterspurgt den i flere år. Yeah. Så vi kan ikke få den. Og så har vi fundet den. Og så har jeg simpelthen fået fundet den igen hos en af mine leverandører. Nu en lille smule anderledes, fordi den vi havde første gang havde holderneck. Den her har strubber, og det gør den bare endnu den er lidt sødere, fin, ikke? Synes jeg. Ja. Ja. Så det her er også en lidt speciel model med, der er strubber, og det er bomuld med elastance. Mm. Og så er der jo det der underskørt. Ja. Og så er der den... Men det går altså ikke hele vejen rundt, det nej, der underskørt. Det sidder ligesom der. Ja. Fast der. Ja. Og så er der den der vidunderlige op i barmen, ikke? Ja, fordi det er jo ikke meningen, at den, altså sløjfen der skal jo ikke gå ned over, altså det er ikke meningen, man skal have meget små bryster, det skal jo ligne en sløjfe, og det gør det jo også. Ja. Den er helt vidunderlig, den her kjole med et kort skørt under. Ja, det har jeg så ikke lige på. Nej, men altså. Men man kan også godt. Og et bælte, og et bælte i den der sådan et mørke farve, eller en grøn farve, eller der er mange muligheder her, ikke? Så hvis du er en af dem, der har pegnet efter den her kjole i flere år, dig ind til Roskilde, så er der altså nu, fordi den er, vi har kun fået en af hver størrelse. Ja. Så det gælder bare om at komme ind og være hurtig. Ja. Vi ses hos Lille Malene. Hej.